3, 2, 1. Det der gik godt nok dårligt. Det er min bag. Der vandt. Okay. 3. Au, min hånd! Ej, altså. Min hånd! Han slog sig selv med den her. Nej, det var ikke det, der skete. Nå. Hvad skete der? Da jeg prøvede at trække den ud, der skete det lige. Nå, han slog den ind i... Nå, nej, det kan jeg ikke se. Undskyld. Ja. 3, 2, 1. Yes. Og ham det er det her, der sker. Han vandt igen. Så skal jeg lige gøre sådan der. Ja. 3, 2, 1. Ja! Jeg vinder igen. Se, det er hans igen. Jeg vinder igen. 3. Vent. 3 for en. Ja! Dø, Mads! Nu skal du dø. De ser så meget vibrerende ud. Jeg vandt igen. Igen. 3, 2, 1. Den fløj da af. Ja. Vi kan ikke flyve af den her. 3, 2, 1. Jeg vandt. Denne her vandt denne gang. 3. Undskyld, Madsen. Jeg vandt! 3, 2, 1. Nå, okay. Ding, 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 ding. Jeg tror, jeg vinder. Ja, det tror jeg altså også. Hej, har du fortalt dem, hvad gul saks betyder? Nej, Mads må gerne, altså, vi kan godt fortælle, hvad gul saks betyder. I skal bare skrive gul saks i kommentarerne, hvis I synes, Mads han råber. Ja, så skal I skrive gul saks. Og Mads, hvis I skal skrive Mads gul saks, hvis jeg råber den her stemme. Og bordben, det skal I vide, det betyder, hvis I har snadet med nogen. Og hvis I har snadet med nogen, for eksempel... Det der skal du ikke sige nu. Det er først, når vi har lavet... Når vi har en masse... Når vi har... Bare glem, hvad jeg sagde. Når vi har 100 subscribers, det er der, vi skal... Okay, bare glem, hvad vi sagde. 3, 2. Måske. Ding. Det er for meget mit til snor hurtigere, når du rammer mig. Samme gør du. Ding. Ding, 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 ding. Jeg står så... Nej, okay. 3, 2, 1. Jeg hoppede over dig. Ja, og Mads han hoppede lige over mig, altså den der Beyblade der. Den der. Den lille... Nu er det kamp til stregen igen. Jeg vandt! Ham her. Jeg vandt! Okay, sidste gang. Ding, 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 ding. Skal vi ikke sige 5 minutter kamp? Okay. Om 5 minutter, så stopper vi. Altså, når der er gået 5 minutter.
5 minutters video. Nå, nu er videoen sådan Snart meget slut. Ja, nu Fordi at det var sidste kamp, det der. I skal vide, at vores video kommer kun til at vare 5 minutter fra nu af. Ja, eller måske Og hvis han får en bedre tablet, ja, så kommer det til at vare 10. måske, jeg har en plan om at spare op til et nyt kamera, Canon, så ja, det skal I bare glæde jer til. Så kan vi filme lidt bedre. Ja, mine.